Hvad? Optager du? Ja, jeg skal lige flytte mit cam her. Ja. Sådan. Så hoster vi. Okay. Multiplayer, land, go. Det skal bare være ligesom i går. Hard eller long? Ja. Minder du på noget, der er sværere? Men det bliver seriøst sværere. Hvad? Det er op til dig. Hvad er op til mig? Om du vil prøve noget, der er sværere? Nej, det passer fint. Nej. Tørst. Ja, det synes jeg også. Serveren er åben. Ja. Jeg er på vej ind. Godt så. Vi prøver at fortsætte succesen fra i går, ja. Yes. Jeg skal lige ind i lyden, for min er godt nok rimelig høj, kan man. Hvad for en klar skal jeg spille? Jamen, det er jo op til dig selv. Svend Ole Andersen. Ja. Kom lige lidt blæst der. Gør der? Ja. Før jeg gør noget. Jeg tager en Firebug. Okay, så tager jeg en Support Specialist. Okay, jeg skal lige have et Firebug skin. Okay. Hvad for en skin? Det passer godt til Firebug. Det er bare en eller anden ugly motherfucker. Ham er anpasset perfekt. Men det er bare lidt, Der er også sådan en steampunk firebug, er der ikke? Jo. Okay. Ham tager jeg. Okay, det er ånden. Jeg er klar. Ja. Har du siddet julemanden? Ja. Okay. Han har brændt hul i skægget. Nej, det er der, han skal have hans mund. Okay. Yeah. Dag. Hey, du er en barb. Hej. Jeg skal bare lige... komme herop. Jeg skulle bare lige tjekke noget. Okay, cool. To sek. Men det er så der så rimelig blokket bagefter. Ikke sikker på, at det er et godt sted at stå. Hvad siger du? Wait for me, boy. Okay, bare. Okay, jeg er rimelig ringe til Firebug, som jeg husker det. Åh, der kommer mennesker. Ja. Jeg kan også komme bagfra, det skal nok være opmærksom på. Åh, den er bag, den er dejligt lys. Ja. Splat. Prøv til at bare en gang. Okay. Fuck, der er mange. Løb! Nej, ja. The pain. Oh, jeg gider ikke ind i huset, men du må gerne spille. Fuck, hvor nice. Der er sgu hyggeligt ind i huset. Jeg vil sige, den er umiddelbart nem. Er det kigge ind i huset, eller? Ja. Okay. Oh, fuck. Det er straf. Det er straf. Wow. Kan de tage straf? Gør du det? Nej, kan de? Oh fuck, jeg skal ud herfra. Nej. Fuck off. Holy shit, der er bange. Traderne er indenfor. Ja. Ah, fuck, der var en, der fik fat i mig, der er speech. Jeg ser ikke, at jeg rimelig fed på den her bane til dig. Ja. Hvor det flytter fedt. Der er en flit dernede. Der er tre tilbage. Okay, ja. To. Hvor er... Ad, han går skide. Hvem? Ham fede, det er ikke engang løgn, jeg kunne høre sådan en... okay. Rigtigt. Ham der. Ja, prøv lige inden du nakker ham, vi skal lige have fundet traderen. Fuck, han er grim. Den helt nøjagtig. Hej. Hvad fanden er det her for et sted? Åh, nice, jeg fandt en machete. Hvad? Hvorfor? Der skal være en kælder et sted. Ja, det må det være, men spørgsmålet er, om det ikke er udenfor, Elias.
Så er det ned i kælderen. Det tror jeg også, det er. Hvor er feedet hen? Det ved jeg ikke. Jeg prøver at løbe den her. Jeg har fundet den. Har du? Ja. Hvor er du henne? Okay. Jeg kommer om til dig. Fandt lige en kasse armor. Fuck, der er meget armor nede. Holy shit. Har du? Det er bare nice. Den tre kasser. Sweet. Og det er der. Jeg har godt virkelig lige nakket ham, fordi jeg var da ikke lige sådan at finde den her trader, synes jeg. Jeg har stadigvæk ikke fundet den. Jeg har fundet den. Okay, det er bare mig, der tog hunden, det vil jeg da lige nogen. Hvad laver du ind i huset, din gully? Jamen det ved jeg ikke, jeg synes ikke, jeg kunne finde den. Prøv lige at løbe den anden vej rundt. Jeg har fundet en shotgun. Har du det? Sweet. Åh ja, har jeg fundet. Okay, jeg vil godt nakke ham, så ser jeg. Har du ham? Har du set ham? Ja, hvad er der? Hvad er det? Fire bubber. Men der er shotgunen siden ud, spids. Nej, tag du den bare. Du kan bare sælge den. Okay. Jeg køber godt nok en shotgun, men det koster kun 149, så det er fint. Jeg gider ikke engang købe armor nu. Hvad fanden skal jeg købe? Jeg ved ikke, hvad er du peger, så skal du købe en hvad fanden er den hedder? En flammekaster? Mm. Flamethrower, har du råd til det? Nej. Her. Hvor er den hedder henne? Under pyro, kan du ikke købe en flamethrower? Køb den og arm. Jeg kunne ikke se den. Ammo. Ja. Go. Ja, okay, så købte du godt nok. Jamen, det var fint nok. Jeg løber nu. Vil du have pengene igen? Nej, ja. Det bliver egentlig godt. Okay. Tak. Jeg sparede på armor, sådan set. Jeg ved ikke, hvor... Det bliver ikke. Der er også en trader herovre, jo. Vil du prøve at stå herinde, eller hvad? Der er armor herovre. Jamen, man må ikke få ned i de der huller der. Hvorfor? Der dør man. Gør man det? Ja. Ah, så forsvandt det. Det kan godt være, vi skal være med at være herude, så. Fuck, det er glat. Ja, det er det nemlig. Det gør det heller ikke bedre, synes jeg. Det kan ikke blive sådan noget... random shit. Oh. Ah, raketkaj her. Han er lidt over... han er lidt resistent over for is. Nok ham der raketkaj, altså. Åh. Oh. Rip. Ah! Rip. Dø. Burn in hell. Brænder lige fede af. Ah. Bitches. Reload, Bob. I'm hit. Bloody well do something. Huh. Oh. Det var mange her, mand. Ja, der er many. Au! The pain! Fuck! Au, for satan, den rammer bare mig hver gang, ham der. Jeg har så ikke skade for ild, lol. Har du så mindre skade? Kan jeg få noget healing peaks? Ja. Tak. I'm reloaded. Oh. Oh. Hvad er det? Oh. Hey. Oh. Motherfucker. Motherfuck. Godt mærke, at jeg ikke har armor på. Oh. Oh. On feed. Oh. What the feed? Oh, der er mange, der er many. Oh. Hmm, nice. Au, for helvede, din fede kar. Fuck, jeg tager lidt skade for ind. Jeg tror også, at Berserk kunne være fed i den her bane. Er hvad, siger du? En spade. Jeg tror også, at Berserk kunne være fed i den her bane. Ja, tror jeg.
Og må det ikke lige her? Det her. Ja. Det healer det lidt. Stand still, William. I'm trying to heal you. Fuck off, ej. Fuck din frisyr klam. Med det der skin. Sådan noget. Ad. Fuck dit ansigt. Det er pisse. Ej, hey, svin, den kommer nu. What the fuck, gå væk. Jeg troede egentlig, man tog splatter skade af det. Hvad fanden er det her for en shop? Jeg troede, det gik udenfor igen. Ja, det tror jeg også. Jeg skal spare armor. Så skal jeg vist tage en armor den her gang. Okay, Johnny Joe, I'm done. Vil du prøve at være indenfor, eller hvad? Job til dig. I don't know about that. Nej, jeg tror, der ikke er nogen gode. Og prøv at se, hvad jeg har købt. Kom her, julemand. Du kan selvfølgelig godt stå her. Prøv at se, hvad jeg har købt, julemanden. Prøv at vende lidt. Er den ikke bare swag? Keep back, I'm welding. Men hvorfor bruger du ikke hos 47 Pyro? Jeg er commander. Okay. Pyro, Pyro, det var lidt boring. Du er altså commander. Jeg vil med til at svejes. Gofner. Okay. Skal vi prøve at stå lidt her? Du har ørehår. Vi kan jo hoppe ud over her, hvis det er. Ja, det er helt galt. Du har hår i ørerne. Ja. Jeg prøver lige at se, hvor meget skade man tager af det. Ah, tog man altså lidt skade af det. Og 21 skade, men den tog ikke noget af mine armer. Okay, jeg prøver at stå her også, så vi ikke står sådan helt samlet. Okay. Så prøver vi så vidt muligt at dække herop, så svejser du din dør, og jeg svejser min, så det er muligt. Okay. Mm. Jeg kan høre de der usynlige bitches. What the fuck are you, you can't? Ja. Bitch. Der er ikke nogen over på dig, eller? Nej. Men de kommer. Dejligt. Ah! Ah, en screamer, jeg skulle. Aaaaaah! Ned! Øv her. Ja, jeg hopper med ud. The pain. Oh, fuck sake. Okay. Dårlig idé at stå derop. Hvad så? Motherfucker. Run, motherfucker. Wow. Au, for shit. Jeg er mega nade. Fucking AK er et skraldevåben. Ja, det er et skraldevåben. Ja. Ja, det vidste jeg godt. Vidste du godt det? Ja, men jeg tænkte, hvis du ville have lov at prøve det, så skulle du da have lov til det. Jeg ved sgu da ikke noget om det her spil. Jeg vil lige heal en anden. Hvor er du hen? Den, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er svært at ramme med, at man bruger bare sin arme om det. Makralle! Kommer ind, det er nok den fedeste. Åh, for fuck's sake, man. Fucking no. Vil du presse din luft? Nå, jeg går indenfor. Okay. Jeg får en barb. Nu får jeg barben, man. Og de er vildt til dig alle sammen. Oh fuck. Ikke godt. Ah, okay. Der er kun én klot, der var ind til mig. Bare sådan en leg med dig. Ja, det er lige gejl. Wow, okay, du er gejl efter mig. Ja. Spraderen er her. Nej, jeg faldt ned. Nej. Fy. Den der så, hun åd min granat. Nå. Fuck, hvad skal væk herfra? Kommer du hen mod traderen, hva'? Hahaha. Er du presset, hva'? Og der er der for en granat, når du kører mig selv. Ja, det er rimelig presset af. Okay. What the fuck, hvorfor er det billede der? Jeg er inde i traderen. Åh, for helvede. Mit armer bliver bare suget. Er der noget guf her? Nope. Jeg går ned i kælderen og kigger. Der er to spærre, en der med ham der flammemand. Flamme-ejner. Traderen er over den der isbane. Okay. Ja, jeg har lige været der, faktisk.
Fandt de to kasser ammo, det var rimelig nice. Fuck, han er horny, ham der. Spyttede. Hvor er flamme Arne henne, han er. Hej. Flamme Arne is down. Det var lidt pinligt, det der, jeg savlede på cam. Hahaha. Cam savler. Det kan han sætte en fed, eller? Han du fortsætter med at være den klasse der, eller? Nice. Nice shot, Barb. Jeg tror, du skal passe på med at være pyro på den her bane, i hvert fald før til sidst, Elias. Ikke? Hvad? Jeg siger, jeg tror, du skal passe på med at være pyro. Hvis du har ekstra penge, kan jeg godt bruge nogen. Åh, oh, nice. Jeg har ekstra penge, ja. Okay, fint nok. Ja. Okay. Hvad? Har du nogen? Der. Og du havde da rimelig mange. Ja. Bare lige for at købe armor. Det vi har lige købt af 12'eren. Prøv se, jeg har en guld Tommy gun. Åh, oh, det er nice. Rimelig blink bling. Blink bling. Jeg har den her. Jeg ved ikke, jeg havde så mange DLC'er til det spil. Nej. Du må være gejl over det på et tidspunkt. Mm. Din mic, den sidder perfekt der. Der er ingen blæs. Det er godt. No blæs, Bob. Skal vi svejse den her, nu? Og gider det ikke lukke? Det ved jeg ikke. HÅ? Ah, no. Yeah, well, on the fucking door, alright? I'm on it. Ja. Det tager fandme lang tid. Så? Fuck, er de henne? Og der? I don't know. Oh. Jeg løber den her vej. Kron. Ah, fuck. Hey, ved du, bag mig. Oh! Vi bliver omringet. Ja, vi bare fortsætte. Ah, bitch. Ah, hun er nede. Jeg reloader også. Ja, jeg bruger min A12'er nu. Mange fede. Mange kravler. Fede spawn. Ah. Åh, det bliver stoppet. Fuck, jeg skal have lade. I vil. Det vil jeg lade. Ah, får du glade, eller? Ja. Nej, han screamer. Du får en screamer, jeg løb. Raketkaj, hvad er det? Åh, hun døde. Hvad for helvede er det godt? Det er små pølser. Fuck. Hvad? Ah. Ah! Det kunne lige. Det er lavet. Nu må jeg skide dig. Jeg tager ikke ud af det. Prøv lige her. Hey, ved der screamer. Åh. Oh. Ah, oh, fucking nar. Hold on a tick, I'm reloading. What's that, Andy? Granate! Fuck, det er fedt at spray med den her gun, der slår. Ja, det er min ass. Åh. Ah! Gå ind mod traderen. 5 spade. 4 spade. Det er videre, når man spiller på de cirka. Oh. Absolut ikke. Men når man spiller med noobs, der spiller de bare nakker. Der er bare 5 milliarder kilometer til traderen. Kender du ikke det? Hvor er det her, ikke? Det gør de fleste i det her spil. Hå? Det gør de fleste i det her spil. Ja. Er det her traderen? Ja. Vi skal indenfor. Borgram. Åh, jeg fandt noget ammo. Nej. Okay, jeg køber ved Ose. Køb. Der er penge i Ose. Jeg skal ikke bruge nogen. Okay. Hvor skal vi være henne den her gang? Jeg ved sgu ikke. Vi kan bare svejse her. Altså, fordelen ved det, det er jo, at så bliver vi ikke overrasket, at de kommer fra siden af. Kom herud, go. Jeg skal lige have en slurk.
No shit. Prøv, vi skal svare så mange som muligt af de her døre. Vi skal gøre, at de ikke hopper den der... Gør bare, at de ikke hopper ned i hovedet på os, altså. Fuck, du hurtigere med Weld, lortet. Der er jo... Hvad er det, han hedder? Support? F6 support? Closing time. Okay, Bobby Joe. The round is about to start, Bob. Hvad er du for en klar stadigvæk? Ja, okay. Vi skal lige have en plan for... Glisspawn. Det er næste runde, tror jeg, den første kommer. You've got to be kidding me, pal. Can't you see I'm reloading? Ow. Ja. Can't you see I'm reloading? Fuck dig. Fuck dig. Fuck dig. Reloading. Ah, ammo dernede. Jeg tager lige ammo ud. Ja, det er fint. Jeg hører en del usynlige kællinger her. Hvor fanden er du henne? Bare lad dem. Når de bruger energi på det, så bruger de det ikke godt. Lad dem endelig bare smadre døren. Det er bare, de spawner jo igen døren, så vi spejser dem næste runde igen. Det er der slår på døren, jo færre efter os, så det er bare perfekt. Lykke til det. En, der hopper ned i face på dig. Wow. Den her runde har vi da rimelig godt spurgt. Ja. Au. Cover me, I'm reloading. Vi må lære. Hey, vi der. Whoa. Reloading. Watch it. Well. I'm freaking myself. Wake up. Ses der bare lige nogle af de der spasser, man. Hvad er det for en knap? Jeg kan ikke huske, at jeg bare satte dem op til de der F-taster. Come on, you wanker, ey? Nå, skal vi bare fedt ind til traderen? Hvad? Jeg sidder fast. Sådan der. Gør det. Hvorfor gør det der? Okay, der kommer en ordentlig flok der rundt om hjørnet. Jeg sidder fast. Sådan der. Okay. Jeg skal bare lige tjekke noget hurtigt. Fuck, to skud tilbage. Does it hurt? Okay. Du skal ikke skifte class eller noget. Jo. Gør du det? Okay. Hvad vil du være? Berserker. Så bare ligesom have noget mod Westbrown, så de kommer, og jeg tror ikke det er den her runde, men næste runde. Hænger. Got that, Bob. Så jeg vil ikke anbefale, at du tager... hvad hedder det... Mangler du penge? Nej. Okay. Jeg vil ikke anbefale, at du tager... hvad hedder det... Demoman før sidste runde. Okay. Okay, jeg kommer.
Bare svejs nogle døre, hvis du ser nogen. Har du været der? Du har et noget med slik. Og det er edderkoppen, der har det. Hva? Det er edderkoppen, der har det. Til spider. Har du et noget med slik? Kom nu, fløde. 12 sekunder. Men jeg har det. Nej, det tror jeg ikke. Jeg lidt i går, tror jeg. Ej. Jeg trængte lige til noget slik. Josh, grab it. Thanks, Bob. Thanks, Bobby Joe. Okay. Men flash bar, hun løb i den modsatte retning, og så må vi lige... Jeg har ja, 12'eren der. Mangler du ammo? Probably not. Jeg prøver at tage de der smule. Nå, det er det. Ja, jeg kommer med dig. Åh, fuck, hvor slår jeg. Den er vej. Løb! Fuck dig. Ah, fuck. Kæder. Åh! Oh! Fuck, jeg ovnede en fucking strake. Gjorde det? Nice. Bagved dig. Bagved dig, bagved dig. Nice. Ovnede du en strake? Ja. Nice. Jeg lader. Jeg tager Ose, men når du selv ved. Fly, fly. Fly, fly. Oh. Oh. Shut up. Fuck, Donny. Der er en streamer mere bag os. Okay. Hvor der? Hvad er ham og raket grej hen? I don't know. Okay, healer. Hader. Hey, I'm done. Oh. Dude. Han tager armoren. Det var nok ikke. Fly, fly. Go free, motherfuckers. PC. PC. Shit. Mit gefühlefliegen, man. That's great, man. Du kan have en at lege med. Gefühlefliegen, man. That's great, du kan lege med. Oh, nice. I'd rather kiss a dead Todd, eh, you fucker. Jeg dækker din ryg. Au, så væk. Fuck, du flyver langt. Det er lidt fedt. Det er lidt fedt. Det er lidt flæsk. Fint nok, traileren ligger her. Wow. Det... Årh, der er to af dem der. Så er jeg godt, man. Der er en smuk mand, der er meget lort. Au, for helvede! Ah. Har du tid til at heal? Yes. Thank you, please. Kæft, det løber bare tør for ammo, mand. Thanks, Bob. Ah, fuck. Og der er to af dem, fuck. I sprøte, drenge. Lol. Ja. Skulle de fandme lægge sig? Ja. Ah! Okay. En tilbage, tror jeg. De flæske. Der er to. Au. For helvede, det var ikke smart. Omtændt der med det massivt bræk. Ja. Hurt. Fuck, det er ulækkert. Ja. Hvordan? Trader, go. Den er ovenpå. Ja, må den være. Jeg ved ikke, om vi skal unweld der. Ej, der... Ja. Jeg har fundet den. Cirka midt på gangen her. Du lige løb forbi. Hej. Prøv at gå du om her. Hvad skal jeg tage ham? Du må gerne tage ham.
Wolfie. Gul nok, jeg lige prøver at give det slaget der. Okay. Lol, er done. Prøv at se. Der er en zombie, der sidder i sofaen. Ja, jeg kan se det. Det er hendes pet. Ja. Er du done? Jeg skal lige se. Så er rigtig flotte billeder af hende og sådan noget. Ja, nu kryder jeg ind. Ja, okay. Kom flashbound den her gang. Har du noget med en flashbound? Ja. Hvad? En økse. Perfekt, kommer vi ned herfra. Au. Kør den næs. Ja, lidt. Au. Kom her. Sådan. Stay put you, Dave. Tak fordi du healede mig, bitch. Det er så let. Har du ladet våben, hvis du har nogen? Ja, det er let. Det er en flashpound den her gang. Han kommer nok rimelig hurtigt. Jeg satte på at skifte til AA12. Okay, jeg har en AA. Min AA12 er det den her. Faceporn ham. Faceporn? Altså, du har ikke tænkt, at du skal have et eller andet range våben også? Det kan du ikke bære, eller? Jeg kan ikke bære noget. Okay. Hvad vil du så gøre mod en flashpound? Jeg vil tyre ham ind i hovedet på den her. Og står og tyre i hans fede hængende også. Ja. Yeah. Ah, små krabler bagved. Der er flest pavne. Kom. Der er små mænd. Tag ham. Jeg tager ham med det samme. Kom. Ja. Åh, oh, sidste skud. Noget han er skadet der. Nej, jeg går ikke. Dø. Ah, fuck. Bitch. Fuck nu af, man. Det er tændt, at du er kort os. Åh, man, jeg presser. Behind you. Reload. Høj, ham det er en de der skriger i fisten, han har sagt. Jeg tager armoren. Keine cases, der er speak mark. Ah, flam. Åh, det er lige bare stolpe, der først. Det er hun sikkert også. Ja, stolpe. Hvad? Ej, der fyrer dig. Okay, men når der kommer to flash pounds, så kan jeg så ikke klare alene, det. Så det ved jeg ikke lige, hvad vi gør der. Det tror jeg, der gør i runde 1. Hvad var det før? Skal jeg så skifte? Jamen, du er nødt til at hjælpe til med et eller andet ranged våben i hvert fald. Din ene skal bare ned i fart, altså, fordi ellers er vi døde. Er du med på det? Ja. Så der er du nødt til at have noget mere end den økse der. Derfor du måske skal skifte til katana og crossbow eller sådan et eller andet. Det skal jeg nok gøre så. Ja, jeg kan godt se den er fed den økse der, men den vejer simpelthen bare for meget. Ja. Du har ikke rigtig hjælp til mod en flashbomb, fordi du kan godt se, hvis han først er gejl, når han kommer over til dig, så ja. Han skal gerne være skadet noget, inden han når hen til dig. Ja, man står egentlig og tanker ham. Ja. Åh! Prøv lige gemmer den der. Kommer vinderen. Kom. Makral! Du leger med Makral og Bjarne, hva'? Oh, fuck! What? Han fløj helt derop. Det var helt vildt. Han er alligevel sådan en heavy dude. Wow! Han splattede ham der. Ah! Hej. Det er du heal. Nej. Stand still. Do I look like I'm nicking stuff? De er jo også i XP som healer, hver gang du healer mig. Ja. Hvad? Det er hver gang du healer mig, så får du XP som healer. Jamen,
Au. Okay, skal vi gå ned til traderen? Der er ikke så mange tilbage. Men det er sådan 8 bag. Jeg må ikke stærke de fyre. Dudes. Open. Oh. Ja. Det er sad, det. Der er rigtig mange af dem. Øj til drenge. Nå, okay. Så du skal have et eller andet våben mod en flæskbrav. Du er nødt til at tænke flæskbrav. Ikke? Et våben mod en flæskepund. Du skal have noget, du kan hjælpe til med. Du kan ikke bare stå der. Vel fløde. Mangler du penge? Nej, ikke lige nu. 38 sekunder. Armor. Repair. Hvor er der? Armor. Repair. Go. Okay. Fik bare lige det. Har du armor eller? Yes. Okay. Kommer. Kom fi. Det vil sige, prøv at høre, når der kommer, jeg tror der kun der er en flashbound den her runde også, men når der kommer to flashbound, så skal den ene bare ned med det samme. Er du med på det? Hvis der er to, der flipper, så er der helt sikkert, der er en af os, der dør, hvis vi kører begge to. Kan du godt se? Ja. Så den ene skal ned i en ruff, det vil sige, vi skal begge to koncentrere fuld gas på den ene. Ja. Og det er jo så bare at tage at sige den nærmeste, eller ja, det skal nok være den nærmeste. Heldigvis plejer de at komme lige i starten. Så hvis vi ser en, så mindre der mange bliver presset, eller mange andre, så styrer vi de direkte hen mod ham. Den er den scrake, det var ikke noget særligt. Hvor du hen er? Ja, der er en flashpawn her. Ja, okay. Er du klar? Bare gå på ham. Okay. Yes. Nice. Ah! Vi løb, løb. Jeg lader. Wow. Get out of my sight. Lader igen. Nice. Kører det godt. Kører. Godt til lige starten, der skal man bare op. Ja. Godt lege med din crossbow, det er der. Men det er jo, det er op. Oh. Oj. Ah. Der kommer en super streak. Sådan rent. Det er bedre, han. Nice. Fuck, der ligger lidt noget loot der, jeg gerne vil have. Oh, fuck that. Au, for helvede. Vel lavet. Fuck, der er mange screamere derovre. Der er en raketkaj her. Han er nede. Det er traderen er herovre. Men... Og jeg kunne forestille mig, når vi skal slås mod Patrick, så... Ja, det kan man jo bare slås med der hvor traderen er. Ikke? Ja. Vi kommer så langt, altså. Fuck mig, man. Oh. Oh. Jeg fandt en hand cannon. Oh nice. Money, money. More money. Hold on a tick, I'm reloading. Det. Oh.
Der er kun to tilbage. Jeg ved godt. Løb ind til Shredder nu. Jeg ved ikke, hvad den sidste er. Huh? Jeg skulle bare lige brænde noget armor her. Og så havde jeg et helt mag. Så det ved jeg ikke. Du kører stadig. Vil du køre crossbow og katana, eller? Ja. Okay. Jeg har fundet en bullpup herude. Oh, nice. Jeg tror ikke, jeg kan bære den. Men den forsvinder nok af rundt. Hvor er den henne? Den er helt derovre. Åh. Du burde ikke falde ned i de huller. Ja. Jeg kan ikke bære den her. Desværre. Det er en fed. Du bare, kan du nok ham? Få det derfor. Jeg ramte ham. Hvor kan han så meget straf? Nah. LOL. Jeg tror, det var mig, der fik ham. Tror jeg også. Pistol skyde, det er sjovt. Jeg er done. Kan du bære den der? Det tror jeg ikke, jeg kan, fordi det er... Ej, kan jeg heller ikke. Jeg er ligeglad. Jeg tror, den er væk nu. Det er den ikke. Er den ikke der? Nope. Kan du bære den? Okay. Jo, hvis den vejer 2 kilo. Ja, fuck it. Jeg skal ikke skride herfra. Bo, der er også ammo deroppe. 2 kasser, næsten mig. Altså... Hvad hedder det ved Patriarch, der tager vi bare, hvis vi kommer dertil. Og så... Det, ved Patriarch, der slås vi bare der, hvor traderen er. Vi tager den der. Eller skal vi ikke nå at smide miner. Du ved godt, hvad du skal gøre med minerne, ikke? Du lægger dem bare oven i min klump. Mm. Prøver vi at lave det trick der igen. Mm. Men de 2 flash pounds, der er som sagt, den ene skal ned. Og den anden skal selvfølgelig så vidt muligt også ned, men det er vigtigt, at vi får den ene ned hurtigt, ikke? Mm. Men for at jeg kan få den ene ned, eller for at jeg kan få begynde at arbejde på nummer 2, så er jeg nødt til at indlade min AA-12'er. Ikke? Mm-hmm. Jeg bruger 20 skud på at få ham ned med AA-12'eren i hovedet. Og så er jeg nødt til at lade, før jeg kan gå i gang med nummer 2. Kommer en ordentlig flok derop. Der er han. Best power. Der er han. Han står lidt skidt der, så vi fortsætter bare med at løbe. Ikke? Jeg hører nogle syge kællinger. Der var en. Fuck. Kom med. Kommer Sprake her bagved. Hvad må du gerne tage? Flashpawn er rimelig meget snart tæt på. Okay. Okay, jeg kommer nu. Hov. Oh. Han suger, jeg kører ham. Okay. Skøn, skøn dig. Ah, fuck. Ah, fuck. Ah, jeg blev brugt. Hvad? Det er one-shot. Han er næsten død, jeg nåede trykke lige for mange skridt. Jeg er nødt til at klippe. Fuck! Nice. Godt gået. Heal, heal. My fuck. Nej, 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 det kommer en Scrake. Åh, løb den vej, ja. Bare løb forbi Scrake. Så. Godt gået. Hvad? Du er bare splattet af ham. Ja, jeg blev one-shot af ham. Holy fucking shit. Nej, nu skal jeg klare mig selv, man. Hvad fuck? Okay, jeg kan... Bagved dig, bagved dig. Vi vil med, vi vil med at løbe i den samme ret. Fordi det vigtigste for dig, det er egentlig at tire i den retning, du løber. Ja, ja nemlig. Skift bagved dig. En mere, der er efter dig. Og så løbe i den anden ret. Åh, man. Få lavet noget afstand, og så få healet helt op. Det var bare med trist, der mister dig. Jeg var mig selv, der klumpede lidt. Jeg skulle skifte til AA-12, og så kom jeg til at skifte til 1%. Jeg trykkede knap 5%. Nå ja, man. Jeg mister også al mit armor. Ja, men du var godt skudt, altså. Men okay, traderen er rimelig tæt på der, hvor min AA-12 ligger, tror jeg. Det skal jeg lige se, du får så bare med at løbe rundt. Jeg skal lige se, om jeg kan dykke. Hvis jeg er heldig, så kan jeg nå at samle min AA-12 op. Og han. Fuck. Godt så. Det er super godt, du tager de små pistolen, og så... Op på sværet på alle dine nemme.
kommer. Oh fuck. Og der er tre screamers der, skal lige være opmærksom på. Løb, løb, hold dig ind mod huset. Fjerde screamer, der hopper ned i hovedet på dig. Løb! Au! Ja, løb, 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 løb og hop, hop, hop. Løb. Nej! Åh, kick. Ja, jeg så, at der var fire screamers der. Jeg er fandme en masse. Ja. Ja, du kan ikke vinde hver gang. Brug en anden bane. Jeg har fået nok. Det er sgu ikke. Okay. Office. Ja, det er fedt nok. Office. Ja. Vi kan ikke prøve den. Hvis vi fejler, så er det bare det. Det er en overgang. Kan du det? Okay. Så lad os droppe. Okay. Nå, vil du afslutte videoen? Ja, jeg skal lige vise. Jeg skal lige vise publikummet noget slik, jeg har her. Bare for sjov. Wine gummy slik. Hvad der står? Okay. Har I bo? Hvor vil du bo? Hvor vil du? Hej.